Sætter du ned på den langsomste? Nej, jeg har ikke stille ved den. Jeg kører bare. Men man skal helst køre ikke for langsomt, synes jeg jo. Det duer ikke. Det er nemlig det, vi har lært. Det kommer an på, hvor stort og det passer bare ikke. Jo, det passer. Det sagde min maskine, og den skal ikke bestemme. Det skal man ikke, man har lært noget nyt. Men det er fordi, vi har jo lært, at vi skulle have rimelig lange sting. Og det skal vi slet ikke. Det er der ikke nogen, der skal bestemme over os. Det kan jeg godt høre. Det vil jeg sige. Jeg kender en filtekommissær, som har meget at sige. Hvad siger du? Det var fordi, vi havde sådan nogen, der altid lige skulle sige, at du kan gøre det bedre. Og så blev vi enige om, det var ikke filtepolitiet. Og så da jeg så sagde alene, nu vil jeg fandme være kommissær. Filtekommissær! Og hun siger nemlig altid, at der er ingen regler. Ja. Og politiet kommer ikke efter dig. Jo, der er en regel hjemme på hånden. Man skal nemlig komme til at kunne det, man har filet på gang. Se, så har jeg også lavet sådan en der til jer. Og det var for, at I ligesom skulle lære at sy lidt baglands også. Ja, det er jo meget det, der er siddet og drejet stoffet også, når man... Ja. Nu får du alt dit blandet, hva? Ja, så kan du godt blande. Jamen, det er fint. Ja. Bare lad hende sy dig. Ja. Nå, det er dit spor, Emma. Men Helene ved slet ikke, at Eva har betalt de andre for at blive ved med at stå til Og så før, så ville vi køre herind. Og så ville vi køre ud. Ja. Fordi det er jo ligesom lidt forbudt at stoppe. Det er det ikke mere, måske. Hvad gør hun så? Men hun stopper utrolig mange gange. Og så det, at man har fået lov til at holde ved det her. Ja. Det var jo også forbudt før. Ja. Når du skal samme vej tilbage, jeg tror bare, du må køre afnævns og strikke. Du laver bare lige en vending, det er ikke en uvending, eller hvad sådan noget. 2 uger eller hvad? Det er ny og muligt. GPS'en. Det regner ny. Den til det stop. Hvad siger du? Er der nogen af jer, der skal bruge det stop der? Ja. Og det skal min Eva. Verdens dumme elever skal bruge det. Kan du ikke se Eva sidder og græder? Hun sagde bare lad hende. Slå hænderne og bruge jazz. Det kan bare ligge ned i den anden ende, det der. Nej, det skal ligge op, ja. Og så lavede jeg også en, hvor jeg kørte op. Du skal jo også have til lige på resten af linjen. Og det er bare for, at I skal få fornemmelsen af